Jeg bringer piger, og jeg får lag. Jeg lagger lidt lige nu, men det er også lige meget. Jeg spiller ind på Bad Lion, en episode 2 kommer nu. Yes. Og I undrer jer sikkert over, hvorfor det er, jeg har mit normale skin på. Fordi jeg ændrer det til, at jeg hele tiden spiller med det her skin. Så yes, jeg håber selvfølgelig, at I kan lide, at jeg bare spiller med det her skin. Så yeah. Sådan er det. Sådan er det. Yes. Skal vi se her. Gemmer han sådan. Det er tiden. Hvor fuck er han? Undskyld, jeg spørger mig. Hvor han er. Hvor fuck er du? Hvad her? Altså sammen så er vi tilbage efter det lille cut. Jeg kom lige sådan noget PC Speed Maximus, som jeg kom til at accepte, det var recording stoppet. Så yes, den undskylder jeg rigtig meget for. Jeg regner selvfølgelig med, at det ikke ville ske igen. Ja. Jeg tror det var anden game jeg var i gang. Nej, første game jeg var i gang med. Så vi er bare inde i en game. Ja, hvis der oh shit, en af jer der kan lave et Badlands thumbnail, vil det blive fedt. Så ja, han vidste godt, at jeg ville gøre det. Han har været en range. Fuck. Jeg vandt i hvert fald første game, ved jeg, selvom jeg ikke fik på recording. Men ja, det var første game, eller anden game, og der var en tredje. Yes. Og hvis der er nogen, der spørger, hvem introen er lavet af, så er det Duty Gamer, som den hedder på Skype. Vi har det vist tidligt før. Nu hedder de noget andet på YouTube. Link til den i beskrivelsen. Nej. Jo. Det eneste jeg vil sige lige nu, det er godt lavet, sæt godt lavet. Hvis der er nogen der spørger hvorfor jeg hedder Stash EMC, så er det fordi jeg synes det lyder fedt. Og nej, jeg spiste gap. What? Fuck hvor underligt. No. Det var tredje game. Vi tager 5 games, som sagt. Ved lige om jeg er med at sige det. Jeg tror det er tredje game, 4. game. Vi tager bare i hvert fald bare 4 game. Combo! Combo! Det gør nok det vildeste combo der. Ja, vi er done. Fuck. No. Ja, jeg har ikke rigtig noget emne at snakke om, men det er også chill, det er fint nok. Jeg synes i hvert fald det er fint nok bare sådan, så kan man se det mere på gameplayet end det man sådan står og snakker om. Og det fra min side er det lidt federe, men selvfølgelig jeg skal gøre noget vigtigt med. Men ja. Jeg vil bare gerne spørge, om der er nogen, der har haft en god efterårsferie. Det er måske lidt sent at spørge om. Men hvis I har haft en god efterårsferie, så skriv hvorfor nede i kommentaren. Og hvad I har lavet og sådan noget. Det vil være mega fedt. Jeg kan for eksempel også fortælle, hvad jeg har lavet. For det første så har jeg været inde på det her værelse. Så jeg gamet en masse. Og så har jeg ikke rigtig lavet så meget mere. Jo, så har jeg været sammen med 2 af mine venner, så var vi i... Så chittede vi bare sådan. Og så kiggede vi rundt i Lidl og alt muligt. Alt muligt hyggeligt. Ja, undskyld hvis jeg lige snakker så meget. Eller kommentarer, som det hedder. Kommentarer. Ej, det var dumt. Det var rigtig dumt, det der med så ven. Men mindre det var hans første gap, så var det hans anden.
Rytter måske ikke. Ja, jeg tror vi har fået hans absorption hearts væk. Damn. Han får mig, hvis han hitter mig. Nej. Det var 5. game, men vi taber lige 1/6. Som vi kommer ind i 3, 2, 1. Ja, undskyld hvis det er. Jeg ikke snakker så højt. Men baggrundsmusikken, jeg fandt ud af det der. Jeg er lidt ny til det der med copyright. Hvad der ikke er copyright, og hvad der er copyright. Ja, det siger måske også lidt til selv, men jeg er kun 10 år, så det er herligt. Ja. Jeg tror, vi har hittet alle gange, jeg ønsker 1, 2. Lækker du? Lækker du? Nå. Men ja, det var i hvert fald sidste game. Jeg vandt nogen, og jeg tabte nogen. Men ja, det var også fint nok. Link til Duty Gamer. Jeg kan ikke helt huske, hvad det rigtigt hedder. Men de to på kanalen, og så videre. Men ja, jeg har en pil i hovedet. Jeg afslutter vi i hvert fald lige med her. I baghovedet her. Yes. Ja. Jeg har pil overalt. Ja, vi ses i næste video. Ja. Jeg undskylder rigtig meget lige for det der lort, det cut. Ja. Jeg overvejede lidt, om jeg bare skulle lave noget nyt, eller om jeg bare skulle beholde det her. Så. Ja. Jeg beholdt det sgu bare, fordi det var fint nok. Og jeg ved ikke, om I så det i starten, men, eller hørte det, at jeg har skiftet om til det her skin hver gang jeg spiller. Det synes jeg er lidt federe. Bare lige have sit skin hele tiden, i stedet for at skifte og så videre. Men ja, jeg regner med, at I skal se frem til lidt SMP fra min side af. Ja. Yes. Vi ses. Jeg giver nemlig ikke trække den her afslutning for langt ud. Vi ses. Hej.